produkt. Det vil jeg gerne sige. Er det, når man har barberet sig, eller hvad? Nej, det er en barbersko. Det er simpelthen barbersko. Okay, jeg må ellers levere mere. Ja. Vent, vent. Er det ondt? Det bliver det strænder ikke ud. Det er håndkraft. Hvor er det? Nej, vi er ikke oppe i... Jo. Ja. Du skal bare pumpe gang. Åh ja. Det er simpelthen et vækstinitiativ, det her. Ja, nå, men hvad du får det produceret et andet sted? Altså, hvad, Danmark, hvad? I Køge. Ja. Ja, jeg skal bare arbejdspladser. Ja, men hvad har du opfundet? Altså, hvad har du lavet? Har du... Jeg havde rigtig mange problemer selv, og var rigtig træt af det. Og så... Ja, nu er du lidt snæsket. Ja, det er så. Stiller lige den her. Ja. Okay. Og så læste jeg om det. Men der er ikke så meget duft, jeg har ikke nogen parfume. Nej, ja, det dufter vel lidt. Så jeg læste om, hvad der virker imod, og det skal nu bare oversætte til det og sådan noget. Så tog jeg kontakt til det farmaceutiske firma, som der hjælper med at hjælpe. Okay. Åh, tak skal du have. Samarbejde. Og har patent kørende og alting. Super. Ja. Og er du i handen eller noget? Ja, 1. marts. Ja, 1. marts. Men jeg tænkte, var det nemmere, da man fik uni, fordi at man jo netop fik SU og ikke netop tænkte på lidt. Ja. Ja, altså virkelig op ad bakken. Hvor sælger du det der produkt? Altså, hvordan får du det ud? Jamen på vores hjemmeside og forskellige hjemmesider, så vil vi komme ud af Valmue Klinikker nu. Og jeg er selvfølgelig også i kontakt med Matas, som de tager kun barberingsprodukter ind en gang om året. Det er jo oktober, så det må vi lige vente på. Så der kommer en ind i med i det vindue, ellers er der lukket et år? Ja, men altså Matas er jo ikke det eneste ene, men det Matas er gode. Matas producerer jo selv deres produkter, gør de ikke det? Og vi bistår på sådan nogle steder, eller de køber også en og bare læbler om, eller hvad? Eller de har også? Nej, de har masser af produkter. Okay. Alle mulige. Jeg har siden jeg været Matas. Ja, men går ikke så meget, Matas. Nå, det sker jo. Det sker. Ja. Må jeg lade et spørgsmål, inden du går? Ja, jeg går slet ingen steder. Jeg går ingen steder. Jo, jeg på et tidspunkt gør jeg selvfølgelig. Du skulle lige have den gang til at frem til, at du skal.